alle sammen, og velkommen til den her video. Det er også Boy Brick her, og i dag guys, skal vi simpelthen tjekke et Lego Star Wars sæt ud. Det sæt, vi simpelthen skal tjekke ud i dag guys, er simpelthen sæt nummer 75342 Republic Fighter Tank. I det her sæt får man 262 klodser med, så får man simpelthen 6 minifigurer med, og så koster det her sæt simpelthen 350 kroner inde på Legos hjemmeside. Så lad os egentlig bare komme i gang med at tjekke det ud. Så det første, vi simpelthen tjekker ud guys, er selve kassen. Og ja, det er en rimelig cool kasse. Vi har noget rimelig cool boxart her. Det ligner, at tanken kører på en sandplanet af en art. Jeg ved ikke helt, hvad for en planet det skal forestille, men det er rimelig cool. Så har vi en clone trooper her, og så har vi ellers bare nogle gule farver her, eller sådan her, en gul streg, og det ser rigtig, rigtig cool ud. Vi har igen en masse klodser, der giver sådan boksen noget texture. Det kan jeg også virkelig godt lide. Og ja, det her sæt har sådan her en gul streg, fordi det passer til Star Wars og Clone Wars. Og ja, de sæt, der passer til Star Wars og Clone Wars, laver Lego simpelthen gule, så det er rigtig, rigtig fedt at se. Jeg tror faktisk ikke, de har lavet et sæt andet end det her, der har haft en gul streg, men jeg tænker i fremtiden, de kommer til at lave Clone Wars sæt med de her gule streger. Det er i hvert fald rigtig, rigtig cool også med den her Ahsoka-klon, der står Lego Star Wars. Så har vi nummeret og det hele. Vi har minifigurerne hernede. Heroppe har vi igen noget af det her texture. Hvis vi lige hurtigt vender boksen om, så ser den også rimelig cool ud heromme bagpå. Igen, vi er på den her sandplanet. Man kan se fighter-tanken om bagved. Nu er klonerne og battle-droidsene. Funktionerne, slash featuresne, og så igen står der Lego Star Wars. Så har vi selvfølgelig også en brugsanvisning i det her sæt. Det er bare det samme art, som er på fronten af boksen. Og så har vi det her Rin om bagved. Og ja, så kan man simpelthen se nogle af de andre sæts, der er ude lige nu. Vi har Boba's Throne Room. Jeg har lavet review på det sæt. Snowtrooper Battle Pack, det har jeg også lavet review på, hvis I er interesseret. Og ja, ellers har vi de andre sæt som Microfighter Razor Crest, det her med Dark Troopers, det sæt gad jeg også virkelig godt at have. Så har vi selvfølgelig også det sæt, jeg reviewer her i dag. Ellers er der ikke så meget interessant inde i brugsanvisningen. Man kan se sådan selve ja, sættet, når det er færdigt her. Og ja, det er også rimelig cool med de her effekter. Der er der også der en bar hernede, så man kan se, hvor langt man simpelthen er nået og det hele. Så det er rimelig cool, at Mace Windu sådan bevæger sig hernede. Så det er en virkelig cool brugsanvisning. Jeg elsker virkelig Legos nye brugsanvisningsdesign med den her bar hernede og de der effekter og sådan lidt. I hvert fald rigtig fin brugsanvisning. Her er selve bæltet. Og ja, jeg kan sige på forhånd, jeg kan virkelig, virkelig godt lide det her bælt. Jeg tænker simpelthen, at vi starter med selve fronten. Så ja, selve fronten er rimelig cool. Selve tanken går ud i sådan her nogle spidser her. Vi har nogle klistermærker, som er rimelig cool. Jeg synes, at de her klistermærker var rimelig nemme at sætte på. Og jeg synes også virkelig, at det er nogle gode klistermærker. De ser virkelig, virkelig clean ud. Og det hele. Ellers har vi også nogle klistermærker her og sådan lidt. Så kan man simpelthen åbne det her piece. Og ja, her på det her piece er der også tre klistermærker. Det synes jeg måske er en lille smule overdrevet. Men i hvert fald kan man åbne det her piece. Og så kan man simpelthen have en minifigur herinde. Jeg kan lige hurtigt vise, hvordan det ser ud med en minifigur. Så ja, en minifigur kan simpelthen bare sidde her, og så kan man simpelthen også lukke til og det hele. Og minifiguren kan endda også have en blaster i hånden, så det er virkelig, virkelig cool. Jeg kan også godt lide de her trekantede pieces her. Ja, hvis vi kigger her på siden, ser det også virkelig smooth ud med de her trekantede pieces. Og det er fedt, at de sådan skifter farve og det hele med den her lysegrøn farve, og det er selvfølgelig det samme på den anden side. Og ja, ellers er den rigtig, rigtig smooth, den her tank. Men der er stadig plads til, at man kan stille nogle minifigurer, som I kan se her. På siden har jeg lige stillet Mace Windu. Så ja, det er virkelig cool, at der er en masse studs her, så man kan sætte minifigurer sådan på siden af tanken. For eksempel kan man også sætte nogle kloner og lege, de skyder efter nogle battle droids. Og det er også rimelig smooth her med de her hvide ingot pieces. Så ja, jeg kan virkelig også godt lide de her firkantede sider, der er. Ja, så går den også sådan ud i en spids her om bagved. Og ja, igen er der også et rimelig smooth piece her, og det er selvfølgelig det samme på den anden side, som I kan se her. Her er selvfølgelig også kanonerne på den her tank. Vi har simpelthen to på begge sider, der er helt ens. Der er et klistermærke på dem, og ja, jeg synes, de er rimelig cool. Undtagen er, jeg synes, de sådan falder lidt sådan ned af sig selv. Nu når man sådan har den her, så ruer den bare til sidst ned af sig selv. Så det er en lille smule irriterende, men ellers er det nogle rimelig cool kanoner, jeg elsker det her runde piece. Det ser rigtig, rigtig cool ud. Her har vi simpelthen også nogle spring-loaded shooters på begge sider, som man simpelthen kan skyde af. Det kan jeg lige hurtigt vise der. Som I så, kan man simpelthen bare skyde dem af, så det er rimelig cool. Jeg kan også lige gøre det herover. Så
Så ja, man trykker bare på dem, og så ruller de simpelthen af, så det er rigtig, rigtig cool. Det er en rimelig standard play feature, men jeg synes, at de her missiler er rigtig, rigtig fede. Jeg tror, at man får også nogle ekstra med, hvis de skulle forsvinde, fordi de har med at forsvinde sådan nogle gange. Så har vi simpelthen også noget rimelig cool her i fronten. Vi har noget glas, som ser virkelig, virkelig cool ud. Det er en lille detalje, men jeg kan virkelig godt lide det. Vi har også et klistermærke på det her trekantet piece op, som I simpelthen kan se. Og så er der simpelthen plads til en minifigur selvfølgelig. Og ja, minifiguren sidder rimelig nemt i her, eller ikke sidder. Minifiguren står rimelig nemt her i, så det er rimelig cool. Og ja, vi har også et lille sådan kontrolpanel her, som er et print. Så det er også virkelig fedt at se. Så kan man simpelthen også lukke det her piece. Det er rigtig cool. Det her piece synes jeg, det er virkelig, virkelig clean. Og ja, der er også en clean rund kant der rundt om. Og det ser bare sygt smooth ud, synes jeg, sådan her oppe i toppen. Så bruger de også de her sabelpieces, som nogle antenner, så det er også virkelig cool. Og så om bagpå kan man faktisk også åbne den her plade, så man sådan kan lege en minifigur, som går ud af tanken. Og ja, der er faktisk også plads til, at man kan lægge en minifigur inde her. Det er måske lidt svært at se, men man kan både sætte en minifigur, som jeg viste, og så er der simpelthen også plads til, at man kan lægge en minifigur, hvis man gerne vil have alle ens kloner ind i tanken. Det er ikke meningen, men man kan gøre det. Og det synes jeg også er rigtig, rigtig cool. Så ja, overholdet den her tank rimelig cool. Noget jeg lige har glemt at sige er, at nedenunder er der nogle hjul, som kører rimelig smooth rundt. Ja, hvis nogen er interesseret, ser den sådan her ud nedenunder. Og igen har vi de her hjul her. Så igen, den kører smooth rundt. Overholdet synes jeg virkelig, at bøvlet er cool. Jeg synes, at de her er lidt irriterende, sådan, at de falder ned. Nu er jeg så selv, men ellers synes jeg virkelig, alt ved det her bøvle. Rigtig, rigtig cool. Det var virkelig fedt at bygge det her sæt. Der var nogle fede building techniques. Det er rigtig, rigtig smooth. Og ja, det er også et cool sæt at have på display. Men ja, nu tænker jeg egentlig, vi tjekker minifigurerne ud. Nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke minifigurerne ud. Og ja, minifigurerne i det her sæt er sindssygt, sindssygt fede. Jeg elsker dem virkelig. Det her sæt har vi simpelthen 287 Legion Clone Troopers, eller 187 Legion Clone Troopers. De her Clone Troopers er virkelig, virkelig cool. De er lilla og det hele. Og ja, det skal simpelthen forestille Mace Windows Clone Troopers. De her Clone Troopers ser man ikke i nogen serier eller nogen film. Så det vil sige, at de er overhovedet ikke canon til Star Wars. Det her er simpelthen nogle Clone Troopers, som simpelthen er baseret på nogle actionfigurer, som firmaet Hasbro lavede for noget tid siden. Så ja, Hasbro gad simpelthen godt at lave nogle actionfigurer eller nogle Clone Troopers, der var lilla, så de passede til Mace Windu. Så det fik de simpelthen lov til af Star Wars. Men de er ikke med i Star Wars, simpelthen. Og Mace Windu har faktisk allerede et Legion i Star Wars, som er de her røde kloner. Jeg ved ikke så meget om den her historie. Jeg har hørt det fra en anden YouTuber. Men de her figurer er selvfølgelig stadig rigtig, rigtig fede. Så ja, vi har simpelthen to i det her sæt. De er selvfølgelig helt ens. De har nogle virkelig, virkelig cool prints og det hele. De er rigtig, rigtig detaljerede. Deres prints, de er rigtig, rigtig cool i min mening. Så har vi selvfølgelig også deres virkelig, virkelig cool face. To klonhjelme, som simpelthen er et virkelig cool mål, fordi ja, Lego er virkelig gode til at lave de her måls med de her klonhjelme, synes jeg. Og ja, de er selvfølgelig også rigtig detaljerede, de her klonhjelme. Og i nedenunder har vi simpelthen det her virkelig, virkelig cool klonansigt, som selvfølgelig ligner et ansigt rigtig godt på en klon. Ja, det ligner 100% en klon nærmest ja, for filmene. Og ja, hvis vi kigger om bagved, har vi selvfølgelig også nogle prints. Som selvfølgelig også er rigtig, rigtig fede. Og ja, som accessories har de her to bare nogle standarde blasters. Så ja, overall er det her nogle to rigtig, rigtig fede minifigurer. I det her sæt har vi simpelthen også Mace Windu. Har vi simpelthen også en 187 Legion Clone Commander. Så ja, det er også nogle virkelig, virkelig fede minifigurer i min mening. Så den her Mace Windu minifigur er en helt ny og exclusive Mace Windu minifigur i det her sæt. Eller i hvert fald er brystet helt exclusive. Hans ansigt er ikke helt exclusive. Det kan man simpelthen også få på Mace Windu-figuren i det her UCS Republic Gunship. Men i hvert fald har den her Mace Windu minifigur nogle virkelig, virkelig cool prints. Vi har endda armprinting, som er virkelig, virkelig cool. Og ja, han har selvfølgelig også nogle prints om bag på ryggen og det hele. Og ja, som accessory har han simpelthen et lillet lysfærd selvfølgelig. Og ja, den her minifigur synes jeg er rigtig, rigtig cool, fordi jeg har ikke nogen Mace Windu minifigur i min collection. Så det er virkelig fedt at få en figur i det her sæt. Så har vi selvfølgelig også den her 187
Legion Clone Commander, også en rigtig, rigtig cool minifigur. Han har nogle lidt anderledes prints i forhold til, ja, de her standarde Lilla i Mace Windu Clone Trooper. Så ja, det ser en lille smule anderledes ud, som I måske kan se. Jeg synes, det er lidt irriterende, at de ikke har givet ham en pauldron. En pauldron er sådan her noget stof på skulderen. Det kunne være rimelig cool, hvis den her figur havde det. Og så vil jeg også ønske, at der havde været sådan noget stof her på siderne, fordi det har de bare valgt at printe på. Men det er stadig en rigtig, rigtig cool. Min figur har også et rigtig, rigtig cool print om på ryggen. Og ja, så har han en lidt anderledes hjelm. Det er en af de her hjelme, Lego også har brugt til nogle af de her Airborne Troopers. Så ja, det er et rigtig, rigtig cool mold. Det er sådan her en rund hjelm, og her kan I lige se den tæt på, hvis kameraet altså lige gider at fokusere. Og nedenunder har han selvfølgelig bare det standarde klonansigt. Og som accessory har han den her lange riffel med det her lyspis på. Så ja, det ser rigtig, rigtig fedt ud. Så det er i hvert fald også virkelig to virkelig, virkelig cool minifigurer i min mening. Ja, så de sidste minifigurer, eller jeg ved ikke helt, om man kan kalde det minifigurer, er simpelthen to battle droids. Og ja, i starten af videoen stod de på de her plader, og ja, de her plader får man ikke med, ja, i det her sæt. Det var bare nogen, jeg havde, så ja, jeg kunne stille dem, fordi det her hvide materiale, lysboks, er lavet ud af, er virkelig glat, så derfor vil de ikke kunne stå uden. Men i hvert fald er det bare to battle droids. Jeg ved ikke helt, om man kan kalde det minifigurer. Altså, jeg sagde, at der var 6 minifigurer med i det her sæt, og der talte jeg selvfølgelig dem her med. Jeg vil sige, at det er minifigurer. Men de er i hvert fald rigtig, rigtig cool. Det er bare de standarde battle droids, og ja, jeg synes, battle droids er rimelig cool. Det er ikke noget specielt eller noget, men de er okay og rimelig cool. Og ja, de bruger selvfølgelig bare alle de her forskellige pieces, man sætter sammen. Og ja, så har de simpelthen en blaster hver som accessory i den her gunmetal grey farve. Så det er rimelig cool, at Lego har valgt at give dem nogle andre guns i forhold til bare sorte guns. Der er ikke særlig meget forskel. Men i hvert fald er det nogle helt okay battle droids. De er rimelig standarde, men stadig rimelig cool. Jeg kan altid godt lide at få nogle flere battle droids til min collection. Det er tid til at tale om valuen. Og jeg synes, at valuen er rimelig god i det her sæt. I forhold til, det er et Star Wars sæt. Fordi ja, man får faktisk rigtig, rigtig mange minifigurer med for en gang skyld i et rimelig billigt sæt. Normalt får man ikke særlig mange minifigurer med i Star Wars sæt. Eller der skal de i hvert fald være rimelig dyre, for at man får mange minifigurer med. Men man får en rimelig decent minifigur selection. Rimelig mange. Og ja, de er selvfølgelig også sindssygt, sindssygt fede, de her minifigurer. Og ja, det er også en af grundene til, at man egentlig bare burde købe det her sæt. Lige med det samme. Lige meget, man kan lige bevle det eller ej. Fordi der er nogle sindssygt, sindssygt fede minifigurer. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide dem. Ja, valuen er ikke den bedste. Og ja, det er valuen næsten aldrig i de her Star Wars sæt. Fordi ja, priserne er altid bare en lille smule dyre, fordi at ja, Lego skal jo betale Disney og alt det der, når det er et Star Wars sæt. Så ja, men jeg synes stadig, at 350 kroner er en okay pris. Hvis du kan finde det her sæt til 300 kroner eller 250, så vil jeg i hvert fald anbefale at købe det. 350, så vil jeg også nærmest i hvert fald anbefale at købe det. Det kommer også an på lidt, om du godt kan lide det her sæt. Hvis du er en lille smule i tvivl og ikke synes, at selve bæltet ser rimelig cool ud, og er lidt ligeglad med minifigurerne, så burde du ikke købe det her sæt. Hvis du synes, at minifigurerne ser sindssygt fed ud, og du ikke synes, at selve bæltet er så cool, så synes jeg faktisk, at du burde købe det her sæt. Fordi minifigurerne er sindssygt, sindssygt fed. Og ja, jeg synes i hvert fald selv, at bæltet og minifigurerne er gode. Så jeg kan godt anbefale det til jer guys derude. Det var alt for den her video, guys. Hvis min stemme lyder lidt mærkelig i forhold til, hvad den plejer, så er det simpelthen, fordi jeg er syg, så ja, det må I simpelthen lige leve med. Jeg er forkølet, og ja, så hoster jeg også lidt og sådan noget. Så det kan godt være også nogle gange, at min stemme har lyd lidt mærkelig og sådan noget. Men altså, det er sådan, det er. Jeg vil stadig gerne lave YouTube selvfølgelig til jer guys derude. Så ja, igen, jeg håber, I synes, den her video er god. Jeg synes, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Undskyld, at den blev så lang. Jeg elsker bare at gå ind i detaljer i de her Lego-reviews. Men i hvert fald må I gerne smadre den like-knap og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede er subscribet, så vil jeg blive rigtig, rigtig taknemmelig. Vi er snart op på de 1000, guys, og det kunne være sygt fedt at komme op på 1000 subscribers. Det er en af mine store mål, så det kunne være fedt at nå det inden 2023. Men i hvert fald vil jeg bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye bye. May the force be with you.